For at få hjælp på WebMed Live skal du sætte dig i kø. Det er kun muligt at tilgå køen inden for WebMed Lives åbningstider, da det kun er i disse tidsrum, der er frivillige lektiehjælpere online. Du ser åbningstiderne nede i venstre hjørne. Når du tilgår køen, skal du først teste dit kamera og din lyd. Herefter skal du vælge dit niveau og kort beskrive den opgave, du ønsker hjælp til. Som standard er både kamera og mikrofon slået til, når du tilgår et lektierum. Dette kan du ændre, men vi anbefaler, at du minimum har slået lyden til for at få noget ud af lektiehjælpen. Du har altid mulighed for f.eks. at slå kamera fra til under en lektiehjælpssession. Når der er en lektiehjælper ledig, vil vedkommende oprette et lektierum, du kan tilgå. Du tilgår lektierummet ved at trykke ja i vinduet, der popper op. Herefter kommer du og lektiehjælperen ind i et lektierum. Her kan I tale, tegne, skrive, videochatte sammen. Du kan slå kamera og lyd til og fra ved at trykke på ikonerne i hjørnet til venstre. I kan også dele jeres skærm eller oprette et Google Docs. Benytte skærmdeling skal I være opmærksom på, at I kun deler relevant indhold. Derudover er der også et whiteboard tilgængeligt, hvor både du og lektiehjælperen kan skrive og tegne. Når du er færdig med at få hjælp, lukkes lektierummet og afsluttes. Har du brug for hjælp igen, skal du blot tilgå køen på ny. Under fanen lektionshistorik kan du se alle dine tidligere lektiehjælpssessioner. Du har på den måde altid mulighed for at genlæse de emner, du tidligere har fået gennemgået via lektiehjælp.